Goddag. Så nu er vi på Bellevue Teater. Jeff har helt... Hey, hvad er det for en lyd? Nej, hey, prøv at se op i loftet. Kan I se? Hele taget bevæger sig. Nej, det ser altså meget fantastisk ud. Og ovenover, der er himlen blå. Det er en dejlig dag. Nå, det er jo altså noget, der kan ske herude på Bellevue Teater. Nu sætter jeg mig her på stolerækkerne, og så kan vi jo ligesom se, hvad der sker op i teatret. Men vi skal også høre Jonathan. Nå ja, Jonathan, han var her jo i går, det kan jeg godt ud. Han rappede. Ja, jeg har hørt den. Han er altid sulten. Han er altid sulten. Han spiser fra morgen til aften. Så var der en dag, der var ikke mere mad. Men det hører jeg om senere. Nu fortalte han om Remo. Hvor de snakkede om vejret. Og hvor Tobias sagde, kan du se den stjerne der? Det sagde Tobias en mørk aften. Det er en ønskestjerne. Og hvis den engang står midt i halvmånen, så kan du ønske dig lige, hvad du vil. Så vil jeg ønske, at jeg blev lige så klog, som du er, sagde Remo. Jamen, det bliver du nok alligevel. Tror du det? Sagde Remo. Ja, det tror jeg. Og når jeg bliver for gammel til at bestille noget, så kan du overtage min plads her i tårnet og holde øje med vejret over Kardemommeby. Det klarer jeg aldrig, sagde Remo. For jeg har jo ikke noget skæg. Nej, men det får du efterhånden, sagde Tobias. Så satte han kikkerten for øjet og kiggede på den besynderlige verden, mens han sang om vejret i øst og vest og syd og nord. Når en sommer går mod høst, og det blæser koldt fra øst, bliver det vådt og regnfuldt vejr, hister her og hist og der, og i Kardemommeby søger alle læ og ly. Hvis de ikke har en regnværsparaply. Kommer vinden ind fra nord med en sky med sne ombord, bliver det sikkert frost og sne, efter alt hvad jeg kan se. Hvis det ikke lige går, som jeg netop står og spår, bliver det sikkert sne og frost til næste år. Når det blæser ind fra vest, bliver det ofte vesten blæst. Og så sker det af og til, at det blæser som det vil. Men hvis blæsten bliver til storm, bliver den ofte så enorm. Ja, en skipper mister skæg og uniform. Men står vinden ind fra syd, som et blankt og gyldent spyd, er det let at gå og spå, for så plejer vi at få fuglesang og grønne træer, sommer, sol og alt det der. Hip hurra for sol og sang og sommervejr. Og det er jo ligesom op i himlen. Og se, nu lukker hele taget sig sammen. Og på den måde, så kan der blive mørkt inde i teatret, og alt det elektriske lys, det kan tændes, og så begynder det magiske oppe på scenen. Ja. Se, mens han Tobias han sidder oppe i sit tårn og ordner vejret, så går livet sin gang nede i Kardemommeby. Folk de hilser venligt på hinanden. Goddag, goddag, hvordan går det, hvordan går det, siger de. Og ude på gaden, der går der æsler med kurve fulde af appelsiner og dadler og kardemommefrø. Biler. Dem er der ikke nogen af her i Kardemommeby. Der er ikke en, men der er en sporvogn. En sporvogn. Det er en eneste sporvogn. Og den er ikke særlig stor. Og den kører ikke særlig langt. Men folk, de er glade for deres sporvogn. Ja, og de tager gerne en tur med den hver dag. Og ofte faktisk flere gange om dagen. Ja. Værsgo, tag plads, værsgo, tag plads, siger vognstyrer Syversen. Og så ringer han med klokken, og så stiger folk på, både store og små, og så kører sporvognen, og alle er med og synger vognstyrer Syversens sporvognsvise. Her i Kardemomme er der vældig godt at bo. Vi har verdens allerbedste sporvogn, kan du tro. Vognen hedder linje 1, hvis nogen ellers spørger, og jeg er vognens
konduktøren. Vi kører turen hvert kvarter, i regn og sol og når det sneer. Til broen kører vognen hen, og vil du køre med igen? Og skal du køre med tilbage, kan du bare stige op, når der er fuldt på helligdage. Kan du hænge i en strop, nu er vist alle kommet på. Og så kan vores sporvogn gå. Jeg tror, der er et værste. Det hører I i morgen. Vi ses. Kan I have det godt? Hej så længe.